Så hold op med her. Der har været på internettet chili-testen, chili-prøven, hvor den vildeste til dato har været, at man tager en habanero. Jeg har kun skåret enden af. Alt kernerne, alt er der. Men sammen med denne her vil jeg tage en piri piri og en jalapeno. Alt er der. Det er let. Det er let det der, mand. Fuck det der. Jeg fucking knipper det der. Det var let det der. Jeg bliver lidt rundtosset. Men alle kan gøre det. Fuck ja. 1-0 til mig. Vi ses. Eller venter. Det er for sygt. Kroppen pumper sådan der. Det går ondt i ørerne. Sådan. Ingen problemer. Vi ses derude.